En god by er levende. En god by er de mennesker, der bor i den. Mulighederne. Aalborg er tæt på verden. Og alligevel helt sin egen. Hvad enten du er til undergrund eller store events. Til sport. Eller kunst. I Aalborg bor Europas lykkeligste mennesker. Fordi mulighederne er der. Fordi de små ting i hverdagen betyder noget. Og de helt store. Aalborg Kommune satser på forskning, udvikling og innovation. 10.000 virksomheder er her allerede. Og 1.000 nye kommer til hvert år. Her er Limfjorden, byens blå pulsåre, der forbinder Aalborg med verden. Her kan du trække vejret med god samvittighed. Aalborg er den by i Danmark, der bygger flest nye hjem til de studerende. Attraktivt ved fjorden. Midt i byen. Vi vil være den bedste studieby og give vores 45.000 studerende de allerbedste rammer. I et levende miljø. I tæt kontakt med byens erhvervsliv. Med mulighed for at forme den gamle arbejderby til fremtidens Aalborg. En by i udvikling. Med nye kvarterer. Og en havnefront, som er fuld af liv. Hvor kultur og viden fylder de gamle bygninger og skaber nye historier. En god by er historier. Sammen skaber vi fortællingen om vores by, Aalborg.